Vores formål er at vise den naturlige selektion gennem et forsøg med orme. Vi vil påvise Charles Darwins teori, fremsat i 1859, om at det bedste tilpassede individ overlever. Den såkaldte survival of the fittest teori. Til vores forsøg har vi brugt en pakke spaghetti, et varmeblus, en gryde og vand, en saks, en lineal og vand til fortynding. Vores forsøg bliver udført i en have eller grønt område med fugle. Pastaerne koges og skylles med koldt vand, når de er færdige, så man undgår at de klistrer. Bordet sprittes af, og pastaerne lægges ud på bordet. Bordet skal sprittes af, så man undgår bakterier, som er med til at danne mug på spaghetti. Pastaerne klippes, så de er 5 cm lange. Frugtfarven fortyndes. 450 stykker 5 cm lange spaghettier farves henholdsvis røde, grønne og blå. Der skal være 150 spaghettier i hver farve. Nu er vores pasta farvet, og de kan nu blive brugt som orme i vores forsøg. Vi starter forsøget med at lægge 20 orme ud af hver farve. I se, at ormene er ved at blive fordelt biologer af vores kære biolog. 4, 5, 6. Der bliver tilsat 20 stykker. Orm. Henholdsvis det rød, blå og grøn. Det ser godt ud. Vi startede med at tælle antallet af de spiste pastaer. Dernæst talte vi, hvor mange pastaer der er tilbage. Vi udregner procentdelen af hver af de farvede orme, der er blevet spist. Vi ganger med antallet af orme, vi starter med at have, og derefter ganges det med procentdelen og divideret med 100, for at finde ud af, hvor mange der skal lægges. Vi gentager dette 2 gange mere. Den første gang får vi den anden gang får vi Vi kan konkludere ud fra vores 3 sæt, at de blå orme har klaret sig bedst med 30 orme, mens de røde orme har klaret sig med kun 20 orme. De grønne orme har klaret sig med 10 orme. Vi kan så derfor konkludere, at de blå orme har klaret sig bedst, mens de grønne kun har klaret sig med 10. Det betyder så derfor, at de har klaret sig dårligst. Så de blå orme har så formeret sig bedst.